Her er London. I dag blev en dansk sabotør skudt, mens han var i tysk fangenskab. Den blot 19-årige modstandsmand Carsten Achles vil blive mindet for sit heltemod i utallige aktioner. Han vil huskes af sine kammerater for sit heltemod og viljestyrke. I forbindelse med Carsten Achles død bringer Broadsword en besked til sin kammerat Danny Boy i Danmark. Der er en sangfugl i reden. God jagt. Jeg får ordre fra højere magter, om at vi skal holde os i ro. Hvor længe? Til stikkerne er fundet. Det var ordene, mine herrer. Fædrelandet. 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 Du er nødt til at få lidt flere. Du må have et eller andet. Du må kunne gøre et eller andet. Jeg har en slags principper. Helt ærligt. Du ved jo, hvad vi taler om her. Dans! Eller vi skyder! Ja, goddag. Giv mig 104. Hej også. Sig til Arthur, at maden er brændt på, så vi mødes til Gamsted og spiser i stedet. Hvad med ham, den lys? Ja, han har ondt i halsen. Han har snakket for meget. Det er løgn. Det kunne have været hvem som helst, han snakkede med. Ja, hvem som helst. En tysk uniform. Idiot. For os alle sammen slået ihjel. Hvad forestår du, vi gør, Torkild? Jo, en stikker er jo ligesom en hund med rabies. Der er kun én ting at gøre. Det er at aflive den. Der er kraftedeme ikke nogen, der slår Louis ihjel. Hvad foreslår du så, vi gør? Venter på at sende tyskerne efter os, hva? Hvem skal gøre det? Skal du? Har du det der at skyde en mand i hovedet med koldt blod? Jeg ved det mere om det end dig. For jeg har fandme skudt flere tyskere, end du kan tælle til. Hvem har du ej? Hvem er jeg der så? Kolde fødder i Ja, hvem var det, der fik kolde fødder? Og hvem har betalt for hele den her operation, var? Hvem er det, der sælger varer til tyskerne? Det kan godt være, at jeg sælger varer til tyskerne. Det Hvem gør det. betaler? Det skal kujon! Jeg gør det! Jamen, Arthur. Det er mig, der kender dem længst tid, så det er mig, der skal gøre det. Godt. Arthur gør det. Fader vor, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, kom med dit rige.
Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Og giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Men led os ikke i fristelse, og fri os fra det onde. Til dit er riget, magten og æren, i evigheden. Amen. Herre, tilgiv mig. Herre, tilgiv mig. Tilgiv mig. Tilgiv mig. Goddag, Louis. Torkild. Vi har lige fået en ladning fra nogle venner i Aarhus. Kommer nok til at holde på et stykke tid. Så tænk på, om vi kunne gemme det her. Jo, selvfølgelig. Naturligvis. Hvor er det henne? Nede i mosen. Alright. Så siger jeg lige til Margrethe, at jeg ikke kommer til kaffe. Nej, der er ikke tid. Kom, lad os gå. Satans også! Du har en tår. Nej, jeg gider ikke rigtig lort. Så tager sgu selv. Otto, jeg kan ikke gøre det. Jeg kan ikke skyde. Jeg kan ikke gøre det. Nu tager du dig sammen. Du har selv valgt det. De kommer nu. Otto. Louis? Hvad er der galt med Arthur? Arthur er bare lidt nervøs over det våben. Der er jo flere sådan end sædvanligt. Hvordan får vi dem op på gården? Min ladvogn holder ved skovbrynen. Skal vi se på det? Hvor ligger våbnene? De går over ved revgraven, over ved læhegnet. Så kan du ikke få an? Det er jo din jord. Tilgiv mig. Kom nu, fej. Ja, gør jeg det også! Nu er det rigtigt. Den stikker han og slår os alle sammen ihjel. Margrethe. Jamen, Margrethe, du misforstår jo. Du misforstår situationen, det er jo ikke, som det ser ud til. Det er jo Kom, vi går. Arthur! Arthur! Vi går nu! Arthur! Arthur! Arthur!
Thank you.